og velkommen til endnu en video med Krause Hunting. I dag er vi på bukkejagt i det midtjyske. Jeg har været afsted i det her område et par gange, uden held til at se buk, men jeg har set masser af råer, så der skal altså være en buk i det her område. Jeg håber på at være heldig i dag. Det er en dejlig solskinsdag i starten af juli, så under alle omstændigheder er det bare fantastisk at komme i skoven. Det område, hvor tårnet står, er tæt bevokset og kuperet, så jeg går forsigtigt frem til stigen for ikke at støde eventuelle dyr. På modsatte side af dalen får jeg hurtigt øje på en rå, der ligger og sover og nyder det gode vejr. Pludselig sker der noget. Bag mig ser jeg et dyr springe, og jeg får hurtigt vendt mig i stigen. Kameraet fortsætter med at filme denne rå. Ud af øjenkrogen ser jeg, at der kommer en buk, og så er det med at være klar. Jeg ved, at det her måske bliver min eneste chance for en buk i år. Bukken tegner godt, og da jeg kommer frem, er der masser af svejs. Jeg har en rigtig god mavefornemmelse. Efter 20 meters spor kommer jeg endelig frem til ham. En fin skovbuk, som jeg synes har været ventetiden værd. Tak fordi I så med. Husk at abonnere på min kanal og følg mig på Instagram for flere gode jagthistorier. Knæk og bræk derude.